Tornerose søvne duer ikke mere. Slut med at kukkelure. På tide at se hvad der sker. Se hvad der sker. Migration mod EU smørhul, styret af misinformation. Droner i skjul af natten har en boligblok som endestation. Endestation. Alternative sandheder flyver gennem ovale rum. Alle ved at ørnen lyver, men dragen og bjørnen er stum. Vi er på flugt fra virkeligheden, ignorerer sund fornuft. Klimakaos og AI og byernes mangel på luft. Hvordan det hele skal ende, jeg ved det ikke, min ven. Men vi skylder de næste generationer og kæmpe til den bitre ende.